vi til Classic Car Festival i Sorgenfri. Vi skal udstille bilen, og det bliver rigtig spændende. Der er en masse gode priser, der er mulighed for at vinde. Den har du glemt. Du skal ind og hente din pris. Skal du det? Ellers så har vi husket det hele. I dag der har vi nogle andre mikrofoner med, som vi prøver, når vi prøver at gå rundt. Dem der, vi havde siddende i, som ikke virker, når vi kører, men vi prøver at se, om de virker, når vi så går. Og så tror jeg da helt sikkert i dag, vi prøver det der timelapse, vi har prøvet at snakke om et par gange, så vi prøver at gå tilbage til det. Så vi ses derude. Hej venner, så er vi landet. Der er godt nok alligevel lidt mennesker. Græsset er lidt vådt. Men det bliver hyggeligt det her. Jeg rigtig har stået op og har ikke rigtig fået nogen mærke. Ja. Så vi finder ud af, hvad vi skal. Nu skal vi op og have noget morgen. Nå, så kom vi frem, og det er åbnet til den helt store gummi. Der er kommet sindssygt mange biler. Så jeg tænker, at Jesper har allerede været ude og flyve med dronen. Så vi skal da helt sikkert lige ud og kigge på lidt biler, og så ja. Nå, så fik vi gået en lille runde. Vi fik set en tredjedel af pladsen, tror jeg. Der er virkelig, virkelig mange biler, men da der var den her konkurrence, er vi nødt til at gå tilbage til bilen. Fordi hvis det nu var, at vores prisvindende Volvo skulle vinde et eller andet, så er vi nødt til at være der. Eller bare blive udtaget. Så vi er nødt til lige at gå tilbage, så vi går tilbage og kigger på biler lige om lidt.
Det her, det er smart. Det her. Nu ved vi, hvad vi... Du siger, hvad jeg bruger en stor udstilling til? Hvor den til at holde telefonen? Ja. Det er smart. Genialt. Hvad skal jeg fortælle, at det er meget varmt. Der er mange mennesker, der kommer og snakker og spørger om bilen, og det er meget hyggeligt. Vi holder over ved siden af en anden meget udstikkende Volvo i stilmæssigt. 245, der holder ved siden af. Så det er sgu meget hyggeligt. Det er meget sjovt, at vi holder ved siden af hinanden, og folk og børn og sådan. Nå, jamen vi fik snakket lidt med nogle mennesker om vores Labra-bil. Nu skal vi to op, Lille og jeg, op og se nogle prisuddelinger, så vi er helt sikkert ikke udtaget, tænker jeg, når vi ikke er blevet bedt om det. Så lad os stoppe og se, hvad for nogle fede biler, der har vundet nogle fede priser. Jeg fik gået op til... Nå, Lille og jeg, vi fik set de første 2 prisuddelinger. Det var mega varmt op, og folk står alt for tæt. Men jeg har det virkelig varmt i forvejen, så jeg gik tilbage i skyggen. Så jeg tror heller ikke, vi vinder noget, for vi er blevet bedt om at køre nogle steder hen. Så vi bliver bare hernede i skyggen. Tak for den her gang. Vi fik desværre ikke lavet en afsluttende video, som vi plejer, så afslutningen bliver mig, der snakker lidt, og jer, der ser, at vi kører ud fra trappet. Vi holdt ved siden af en, som vi også så, en meget anderledes Volvo, og meget opmærksomhedsvægtende Volvo. Den gav vores bil lidt mere opmærksomhed, end det den måske ellers ville have fået til sådan her træf for. Der var virkelig mange flotte biler, mange totalt renoverede biler af nymalede, og man kunne virkelig se, at folk havde gjort noget af det, så det var virkelig fedt. Det var et træf, vi helt sikkert kommer til igen næste år. Så hvis ikke I kom, så skal I helt sikkert sørge for at komme til det næste år. Husk at like og subscribe til vores videoer. Det hjælper os til at komme ud til flere mennesker, til at få vores kanal lidt bredere. Hvis der er noget, I ønsker til, at vi skal lave på vores kanal, så skriv det i kommentaren, eller skriv på vores Instagram. Vi har lidt forskellige projekter undervejs. Vi har Selig Kastanjehome, vi er i gang med at bygge, og så har vi et projekt af vores 745, der skal renoveres færdigt, og min, der skal have noget folie på, og ellers gøres klar til næste år. Så husk at like og subscribe til vores videoer. Det hjælper os. Vi ses på den næste.